det er sjovt at altid være på sommermarkedet. Sommermarkedet, det er for lokale mennesker, og jeg er en af de lokale. Ja. Der sker mange ting på markedet. Der er masser af erhvervsudstillinger, der er masser af lokale, der er ude. Der er masser af krammermarked, der er god underholdning, der er god service. Derfor skal man komme på sommermarkedet.